direktør for Destination Sjælland, som har indstillet den her pris. Og det er min 6. arbejdsdag, og tænk engang at få lov til at komme på min 6. arbejdsdag og se alle de her glade unger og få lov til at overrække en pris. Det er jo nærmest mig, der bliver helt rørt nu. Vi kan konkurrere om, der bliver mest rørt. Vi har alle en hjælperytter i os. Det tænker jeg måske virkelig er sigende for dig og for din, og grund til, at du har vundet den her pris. Tina gør sit arbejde, men hun går også langt videre. Og de børn, der er så heldige at blive visiteret til en fast aftale med Tina, vinder så uendelig meget på det. Så hjælperytteren, der gør, at børnene vinder. Og så har du skrevet, det får mit hjerte til at smile, når børnene får en succesoplevelse, og når jeg kan se, at børnene hjælper andre med det, de har lært. Så Tina hjælper jer, og så hjælper I nogle andre, der har det svært eller har brug for hjælp. Det er jo simpelthen så smart. Det er bare 5.000, så først så får du den. Og så hold du fast. Den er simpelthen... Ej, og prøv at se. Og så står der, her hjælper vi til årets hjælperytter. Er den ikke flot? Skal vi ikke lige klappe igen? Tak. Altså, jeg er jo helt vildt overvældet over, at det her. Og jeg vil bare sige, at jeg elsker jo at gå på arbejde. Så tak for jer.